Velkommen alle sammen og glædelig jul. Mit navn er Carsten Bertelsen. Jeg har den glæde at være international øldommer. Jeg har skrevet 10 bøger om øl. I dag skal vi blindsmage julebryg, juleøl. Ja, kært barn har mange navne. Julebryg er noget meget spændende noget. Man bryggede jo ekstra stærkt om vinteren og ekstra stærkt i anledning af det lille Kristusbarns komme og Kristus fødsel. Det er jo sådan noget øl, der er meget, meget velegnet til den julemad, vi sidder og hygger os med. Når vi skal have de sukkerbrunede kartofler, vi skal have den gode, fede and med den kraftige sovs og masser af piskefløde og så rødkål. Jeg forventer en øl med en flot balance. Jeg lader lige øllet rotere rundt her. Jeg kan se, at der er et fint skum. En smuk gylden farve, den har. Jeg er næsten sikker på, at det her er en undergæret lagerøl. Næsen er flot. Det er ikke nogen stor øl, så jeg ligger altså under middel. Jeg giver et total for den her øl. Kraftigere glød. Meget behageligt skum. Lidt skarp næse. Jeg smager. Der er en lille smule anisfornemmelse, men en smule for vandig efter min smag. Et total. Thank you. Der er ikke meget i næsen, det må jeg sige. Ikke meget af den der vidunderlige maltfornemmelse, som jeg gerne vil have i sådan en stærk øl til jul og til vinter. Den er meget, meget vandig. Det er den. Nu vil jeg gerne være høflig, så jeg giver den her 2 point. Men det er ikke mere end de 2 point. Nej. Sorry. Igen en bronze gul øl. Der er ikke noget værre med skønheden i det her øl, det skal jeg love for. Det er faktisk meget smuk øl. Ja, ikke særlig meget maltkraft i den her øl. Jeg smager. Lidt metallisk bitterhed er der her. Jeg mangler den pragtfulde brødfornemmelse. Meget mere end total kan jeg desværre ikke give. Det er meget langt fra. Ja, det er meget langt fra. Der er ikke meget næse. Jeg smager. Ja, igen. En lidt metallisk bitterhed. Og lad mig understrege, metallisk er altså ikke noget, der kommer fra dåsen. Fordi de dåselegeringer, man i dag bruger, er der ingen afsmag af. Det kan være balancen mellem malten og bitterheden, der er i humlen, der ikke er helt i orden. Og det er den ikke her. Det er en øl også under forventning. Et total til den øl her. De skal have meget mere power. Meget mere. Lidt tynd næse, må jeg sige. Og nu gentager jeg mig selv. Der er ikke noget vejen med skønheden i det her øl. Der er lidt kraftigere syre her, end i nogle af de andre, jeg har fået. Det er bestemt en læskende øl, men den lever ikke helt op til de forventninger, jeg kunne have omkring julet. Et total. Det var roligt. Der er ikke en, der magt kan få et stjerne mere. Ikke af dem her. Altså. Det er den lyseste af de typer, vi har fået. Lidt tynd næse. Pæn med syre. Malfornemmelsen er ikke udtalt. Ja, det er altså et total. I'm sorry, Jon. Dejlig skum, det må jeg sige. Elegant farve. Må jeg lige pointere. Det jeg jo er på jagt efter, er jo selvfølgelig en stærkere guldøl, kan man sige. Men jeg forventer mere kraft og mere maltfornemmelse end i en undergæret guldøl. Hyggeligt, interessant, men ikke i øjet. Så det er også et total til dette øl her. Det her er brunt guldøl. Ja. Cheers. Jeg smager. Som en undergæret lagerøl er det her faktisk slet ikke noget dårligt resultat. Der er en mere fin og præcis malt fornemmelse her. Her vil jeg så gerne gå op på et tretal til dette øl her. Der mangler lidt rundhed, der mangler lidt kompleksitet i det her øl, men absolut drikkelig. De andre har været vandige og faderrø i smagen, men her er der en tydelig fornemmelse af malt.
Og her er der en krydretilsætning til øllet. Her er der en tydelig kanelfornemmelse. Og det kan man altid skændes om det skal være i juleøl. I gamle dage, der gjorde man det, at man, der kunne godt være lidt surhed i øllet, og så tog man noget af det fineste, man havde på krydderhylden og smed ned i øllet. Og det kunne være kanel og kardemomme blandt andet. Det er bestemt en fin øl. Nu giver jeg altså et 4-tal. Når der er tale om sådan en øl her, så kan den jo godt spille op til den krydrede julemad eller den fede julemad. Den sidste. Jeg vil sige, at du får slukket din tørst, kære lytter, kære seer. Det er ikke helt øl, der kan leve op til de kriterier, som jeg synes, man skal have for juleøl. Det er behageligt øl at drikke, men der mangler noget. Så skål og glædelig jul. Og hvad er det, du har? Ja, sorry. Sorry. Nu forklemmer jeg mig, for der er jo en lille smule alkohol i det her, kære. Det er total. Ej, det er løgn. Ej, det er sjovt. Vi har ikke snydt med noget. Jeg må sige, med den prøve, vi havde med de billige pilsnerøl, der var det jo også det her firma, som fik en høj score hos mig. Og hvad er det, jeg går efter? Det er de tørstslukkende kvaliteter. Og det er en meget, meget vigtig ting i forbindelse, ikke mindst med billig øl. Og den finder jeg både i den her juleversion og i pilsneren. Bestemt en læsker til en god pris. Da. Nå, det er skovløst. Her har jeg så testvinderen, det billige. Hvis du var for lidt mere, og det er jo en øl, der er i temmelig mange supermarkeder, ja, så kan jeg jo så anbefale den her. Der er mere jul over den her. Og nu står jeg så med denne danske julebryg i hånden her, og runder af og siger skål og glædelig jul.